Jeg har slet ikke sagt hej til vloggen endnu. Hej guys. Hej. Vi lavede dansk video, eller hvad det er. Lucky bare dansk. Lucky bare dansk. Okay, hej. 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 Men vi er i Matas, og vi er lige kommet tog. Ja. Nu er vi allerede i Matas. Ja, og jeg skal have den her tændt. Jeg tror ikke, jeg køber noget her, men det er også fordi sådan... Men det er også fordi, jeg har et gavekort herinde. Ja. Dem der deroppe, de her. Og dem der også. Oh my god. Guys, I nødt til lige at help us out. Ja, jeg kan ikke vælge, hvilken negle jeg gerne vil have. Fordi jeg har allerede de her på, ikke? Også lige Som er dem her. Ja. Jeg elsker den ring jo. Ja, og så den her. Jeg har allerede negle derhjemme, og jeg overvejer at købe de her. Det er sådan noget blonde på. Jeg kan ikke finde ud af, hvilken par. Hallo, skriv i kommentaren, om jeg skal købe. Ja. Også de hvilket par I synes, jeg skal købe. Fordi de er virkelig cute begge to. Og også det her. Det er sådan lidt Y2K. Ja, lidt Y2K der. Vi køber dem her. So cute. Jeg køber ikke noget. Judge, look at these. So cute. Yes. They're so cute. Det er sådan, altså sådan, de er cute og sådan noget, også, men man kan sådan, de ser lidt cheap ud, gør det ikke? Jo, det er så meget cheap. Jeg føler, vi kan få dem i New York med sådan halv prisen. Ja, eller sådan noget. Sådan, ja. Men ja. Jeg køber de her sådan dude på sådan... Tænker vi godt lige. Ej. Så synes jeg filmer ud, mens du sagde No. Vi så ordentligt stilet ud, vi fluer. Yes. What fuck, det er cute. Det koster 7 kroner. Hvad mener du? Nej, hvor er den cute. Prøv lige at sige hej, lille buber. So cute. Hvad navngiver vi ham? Benny. Benny så meget. Jeg har lyst til at købe den. Gør det. Okay, jeg køber Benny. Køber Benny Bob. Men der er også dem der. Ja, sorry Benny. Nej, men jeg har brug for sådan. Nej, jeg har ikke brug for den. Har du ikke brug for Benny? Ja. Ja. So cute. Skal jeg holde noget? She a baddie, she know she a 10. She a baddie with her. Fuck, jeg er ikke god til det her. Ej. Jeg livede Bobby, eller hvad han hedder. Se lige den Den er smart. So cute. Lige en lille kaffe om morgenen i den der. Ice chai. Okay. Jeg vil hellere have det med dine negle, fordi de er flotte. Plug it. Guys, vi har lige ordered. Jeg har fået en chai latte, jeg har næsten allerede chugget den. Ej, nej. 5 sekunders regel. Hvad hedder det? Forårsruller? Med chokolade. Ja. Og så har vi fried rice. Ej, fuck, den er filled. Fuck, hvor godt. Ej, hvor dejligt. Vi tager så forårsruller først. 3, 2, 1. Det er varme. Vi var også lige kommet ud af fritøren. Fire. 28 kroner følger jeg Lucky var et steal. Så kunne jeg tage en lille bid. Okay. Det er ikke for varmt. Er det ikke for varmt? Okay, jeg er bange for, at det er for varmt. Det er pretty good. Vi er basic more. Jeg har fundet den her polka-prik. Vi er ikke basic, de er bare... Skal vi lukke lige der fit check? Ja, okay, så jeg starter? Ja, du starter. Okay, vi har kartrøje med sejt baby Det er så cool. Very cool. Så tørt. Et par weekday jeans. Det er svært at vise, men de er virkelig seje. Og så specials Til mig. Øhouse hoodie. So slay. Så har jeg den her på indenunder fra H&M. Og så har jeg min Bershka. Bershka? Siger du Bershka eller Bershka? Der er sådan nogle frystede jordbær med chokolade på. Oh my god, fedt. Har jeg Adidas. Adidas. Chat. Du passer perfekt med i det liv. Oh my god. Duk, Jeg elsker de der. De er ret stilede. Den har jeg ret sej. Den er sej. Vil du sige Luli? Holy god.
var funny. Guys, vitterligt, der er sådan en Lancome-bog, og nu har vi fundet for fotobus, som er gratis, og det var virkelig det, vi lavede. Jeg løb det her, bro. Okay, jeg stiller den her, så vi sådan kan... den løb virkelig. Vent der. Jeg håber, det bliver godt. Fuck det nu. Oh my god, guys, vi er så excited. Og de her, de bliver så cute, seriøst. Ej, hvor bliver de cute, dem her. Oh my god. Så cute. Ja, vi kan bare købe en ting hver, og så betaler vi jo bare. Sammen. Og så kan vi få sådan noget til overfald eller okay, guys, vi har fundet sådan en her Lancome-bog, som vitterligt er her 2 dage. Den her i dag, og i dag og i går var den der. Ja. Og vitterligt, jeg snakker om at vi skulle prøve sådan en fotoduken, og så var det der fucking gratis. Og så skal vi sådan spænde på hjulet og vende ting, og så nu kan vi sådan, ja, men nu kan vi så komme ind og sådan noget for lagt vores make-up, så står vi i kø til det. Jeg tænker, jeg gerne vil lave noget make-up. Også mig, altså hvor lang tid det tager. I don't give a fuck. Jeg skal have I don't give a fuck. Jeg skal have noget make-up. Fuck. Okay guys, det er også lige om lidt. Ja. Vi er sådan nummer 2 og 3. 2 og 3 kø. Ja. Okay guys, det styrtregner lige nu, hvilket er lidt nederen. Ja. Men vi fik en makeover, og jeg føler mig sådan baddie. Ja, vi føler sådan en baddie. Og vi fik nogle gratis ting derinde med sådan en dimmer. Ja. Så vi spun the wheel. Det var så slemt. Ja. Men kunne lige få et picture af min burger? Ja, vi er ikke på Espresso House. Fiona. Flora har købt... Fiona? Flora har købt Jagger. Tastes. Ja. Eller skal vi have billeder? Lad os lige have billeder. Njau, vel lige. Bup. Så lækkert. Men jeg har også pomfritter dernede. Sådan nogle stjæler jeg. Der er mange pomfritter til 80 kroner, mand. Fuck, jeg stjæler dem. Kasper Drømme. Jagger chicken burger. 80 kroner. Lad os se, hvad sådan en badbrød kan. Lad os se, hvad det kan. Prøv at spise noget. Det er 7 ud af 8. Hvad? Nå, 7 ud af 8. Jeg sagde bare, det skal ikke. Ej, det kunne gå så filmet. Vi går her. Ej, se den her candy. Cute sweet treats. 139. Oh my god. Guys, I skulle lige have set hende. Hun så så sej, hun var så Y2K. Pink outfit. Pink. Fur boots. Vidt ligesom var hot pink. Jamen alt. Det er meget. Bare sådan ud. Oh my god, så cute. Det her jeg tænkt at lave på min egen trøje derhjemme. Nej, Victoria Henskød. Bakker. Cheap, men det er så cute ting her. Hej. Vi er i New York. Okay. Ja, vi har fået ordentligt gode billeder. Det var lidt en flop her til sidst. Jeg var lige sådan, oh my god, du skal bare have 80.000 accessories. Og så bare lort. Okay guys, vi er slået. Vi er trætte. Vi er very trætte. Jeg skal vel op i isen. Ellers skal jeg få kaffe igen. Ja. Okay. Go. Ej, men vi er headed til toget. Ja. Fordi vi er trætte.